I got that summer feeling. Kæft, hvor var den dårlig. Hvad gør vi, drengen? Det dag er det overhovedet. Oh god. Godmorgen. Holy shit. Klokken kun lige 9. Hvad dag er det? Fredag. Fredag, vi har sidste skoledag. Hvem, drenge? Drenge, vi glemte morgenmad. Hvem er I andre? Lad os bare ringe til Martine. Alec ringer. Hey Martine. Hey Alec. Sidste skoledag i dag. Er det i dag? Shit. Hvor er I henne? Vi er lige på Mac'en. Skynd jer, og husk lige at ringe til de andre. Ja, okay, jamen det gør vi. Ja, super. Pis. Det er skoledag. Starter. Hvad? Ja, kom nu. Drengene. Vi skal være der om 5 minutter, kom. Kom nu, kom videre. Okay. Kom. Vi skal være der om 5 minutter, kom. Jeg skulle lige sætte mit hår. Hej, det ringer. Hallo? Det er Karoline. Hej. Hvad? Er det nu? Vi skal være på skolen nu. Nej, vi er travlt. Okay, vi kommer nu. Hej. Hallo? Sidste skoledag? Shit! Shit, hvad skal jeg få? Hallo? Hvad? Er det sidste skoledag i dag? Jusse! Det er sidste skoledag. Hvad? Nu? Er det nu? Nå, okay, det kommer.